Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Efter et stykke tid her, uden at have spillet, så skal vi få kampen til at ligne flest mulige minutter, det som vi gerne vil, have så meget sammenhæng i vores spil, forsvarsmæssigt, defensivt, offensivt. Men det er jo sammenhængende, og det er vores udtryk samlet set, der er det aller vigtigste, at vi skal ligne et hold i så mange minutter som overhovedet muligt i kampen. Og når du sådan lige ser på første del hernede, det er jo meget kort, 2 træningspas, men altså, hvordan er vi kommet i gang med alt det? Det er jo også nogle nye omgivelser osv. Jamen, vi er kommet fint i gang. Jeg synes stadigvæk, at der bliver gået godt til den og forsøger at træne koncentreret. Vi har desværre nogle stykker ude. Men jeg håber på, at vi sådan langsomt kan få det med her i løbet af træningslejren. Sådan så, at vi står med flest mulige muligheder, når vi skal spille mod Viborg. I sådan en der kamp, altså fordi jeg ved, at det du går op i, det er at vinde fodboldkampe. Den i morgen imod Tuzla, altså er det mere sådan, man kan sige, tegningerne i spillet og de aftaler, som I snakker om, som er i fokus? Eller er det, at vi skal vinde? Hvad, kan du prøve sådan at sige lidt om det? Jamen jeg har det jo sådan, at jo flere minutter vi spiller, hvor vi ligner et godt hold, og hvor vi er gode sammen, jo større er sandsynligheden for, at vi vinder. Vi kan jo ikke, altså alle kampe skal spilles for at vinde, men hvis vi hele tiden har fokus på, at vi skal vinde, vi skal vinde, vi skal vinde, uden at tænke på, hvordan vi egentlig vinder kampen. Jeg tror, vi skal have fokus på vores præstation, og at alle investerer i kampen, og at vi investerer for hinanden, og at vi holder vores aftaler og kender vores rolle, så er sandsynligheden for, at vi vinder kampen større, og det er jo det, vi altid arbejder på. Så det er jo at fremstå som det, vi træner, så meget som overhovedet muligt, så tror jeg på, at vi har gode chancer for at vinde kampen, og det er jo det, det handler om.